En gang var denne her den største, jumbojetten. Nu er der kommet en endnu større. A380. Det lyder næsten som et mejeriprodukt eller et kemisk rensemiddel. Men det er den nye formel på noget stort. Noget enormt stort. Høj som et 8-etagers højhus, bred som en fodboldbane og tung som 120 grandvoksne elefanter. Lad os lige runde den en gang til. Den vejer 560.000 kilo, eller det samme som 120 grandvoksne elefanter. Højden er 24 meter, altså som et 8-etagers højhus. 80 meter er der fra vingespids til vingespids, eller som bredden på en fodboldbane. Og A380'eren er næsten lige så lang, nemlig 73 meter. Faktisk er kolossen så kolossal, at hvis man ville prøve at lande den midt i parken i København, så ville der ikke være meget plads til at blafre med vingerne. Når man så tænker på, at elefanten skal op i luften, prøv lige at se størrelsen på bilen ved siden af flyet. Så bliver det endnu mere ufatteligt. Vi er taget med den største på den første i fast rutefart mellem Sydney og Singapore for at opleve fremtiden i luften. Og vi er ikke alene. Siden Kængururuten blev åbnet i slutningen af sidste år, har masser af passagerer haft pungen fremme for at være blandt de første til at opleve dobbeltdækkeren i luften. Vi skal bare med det fly, altså. Koste hvad det vil. Karina Andersen og hendes kæreste har taget et halvt år fri fra kalenderen og er på rejse jorden rundt. Men ud for verdens største fly har de sat et sikkert kryds. For ligesom de andre håbefulde har de store forventninger til det store fly. Jeg tror, den er langt mere luksus end noget af det, vi nogensinde har prøvet før. Og det her bliver simpelthen, jeg tror, det bliver fantastisk. Det bliver en oplevelse. Og så er det jo lidt sejt at komme hjem til Danmark og sige, at man har fløjet med verdens største passagerfly. Det ser jo fuldstændig hjernedødt ud. Altså, man tror, det er løgn. A380'eren er så meget større, at dem, der engang var noget stort, har fået mindre værd. Spørg bare piloterne i de mindre fly, hvor det ikke er uinteressant, hvem der har den største. I mean, if you're flying a 737 or an ATR, and then you look at a 380 taxi next to you, I'm sure all the pilots are saying, I wish I was flying that, you know. Flying the 380, well, it doesn't get better than that. Det samme gælder for kabinepersonalet. For når man har fået job på A380'eren, så hører man til A-kæden. And I feel, something special. Yeah, that I can fly this aircraft among the rest of the crew. I'm the first few to fly this aircraft. Yeah, hopefully, and also in the world, this is the first aircraft by Singapore Airlines, and I think I feel proud. Alvor før afgang. Det er helt anderledes end ellers. For skal man sidde oppe eller nede, der er nemlig 2 etager i hele flyet. Det er ikke noget, man nødvendigvis skraber op om, men indtil A380'eren bliver endnu et boarding pass til endnu en dag i lufthavnen, så er tanken om at flyve med noget så stort i 2 etager en næsten uvirkelig tanke, der giver tid til eftertanke. Jeg sad lidt og læste lidt om den der maiden voyage og sådan nogle ting der, og så havde jeg det lige pludselig sådan lidt Titanic-agtigt. Altså sådan lidt, nej, tænk nu hvis, at det her det er helt nyt, og altså, tænk nu hvis, at de har lavet et eller andet, der er sådan helt forkert, fordi det skal være så for mig, nyt og sådan noget. Ja, men det var bare lige det, der stod om det der maiden voyage, så tænker jeg bare Titanic. Men nej, det skal ikke for os. Nej. Også for dem, der ikke er fra lille Danmark, bliver det stort på alle måder. 560 tons. 560 tons. How can you imagine to fly that? To carry up, you know? Oh my God. I'm excited. Selv dem, der skal sidde op foran og styre, virker mere anspændte end ellers. Uden for kameraet får vi at vide, at vi må ikke komme ind og se cockpittet, og at kaptajn Kohn og kompagni under ingen omstændigheder vil lade sig interviewe, hverken før eller under denne her flyvning. Men det lægger vi bag os, for nu er det lige før. Thank you, have a pleasant flight. Aldrig har vi været tættere på. De nye passagerfingre ned til flyet er længere end i nogen andre fly. Det der er vejen ned til det allerhelligste, suiterne, men der skal vi ikke ned endnu. Vi tager den mere licensbevidste DR-model på turistklasse, som vist nok ikke skulle være så værst endda. Så er vi der. Et lille skridt for nogen måske, men et stort skridt for os.
Og selvom man nærmest bliver draget til venstre af suiterne, så starter vi til højre på turisten. Den ligner måske umiddelbart noget, vi kender, men i forhold til de andre fly bliver det her bare ved og ved og ved. Vi tager en rask lille tur rundt ombord, og husk på, alt det her skal op i luften. Vi kunne have fortsat en bid endnu og kommet helt ind i det allermest luksuriøse, men her stopper vi, for om kort tid er det tid til take-off. Welcome aboard Singapore Airlines. We're now highlighting the safety features of our aircraft. Det virker som om videoen bliver studeret en ekstra gang. Please watch the safety video presentation. Men den burde være god nok. A380'eren. Secure your tray table. For den har været igennem historiens mest grundige syns- og sikkerhedstest. Put your seat upright. Den er blevet gennemhegnet under alle mulige forhold. Fasten your seatbelt. I alle mulige vejrlig. Window shades should be up. Den har været på svedetur i de varmeste egne. And please keep your shoes on. Og den har fået kontante kuldechok i Grønland og omegn. And have a pleasant flight. Alligevel, et eller andet sted, så er der en eller anden tvivl. For hvad nu hvis? Forhåbentlig flyver den ikke højere, end de lange vinger bærer. Så sig nærmer det store øjeblik. På startbanen tager motorerne et par dybe indåndinger, som for at samle alle kræfter til at løfte de 560.000 kilo i luften. Men den siger ikke meget. Ladies and gentlemen, this is a reminder to check that your seatbelt is securely fastened. Og i hvert fald meget mindre end andre fly. Thank you. Having through the takeoff stations. Og så kan vi ellers holde øje med, at landjorden, sådan føles det i hvert fald, bevæger sig hurtigere og hurtigere, og samtidig tænker over, at vingerne jo er så lange, at deres spidser næsten ville røre de 2 fodboldmål, hvis flyveren stod midt i parken. Det virker som en køretur i det uendelige. Men så pludselig, og alligevel næsten umærkeligt, omkring 30 sekunder senere, den er god nok. Elefanten kan flyve. Good evening, ladies and gentlemen. This is the world's first 380, the most comfortable, spacious and quiet aircraft ever to take to the skies. Cheers, mate. Det er en stund af umiddelbar lettelse. Normally, I feel sick. Yeah, but this time, I feel comfortable. Yes. Som dag bliver til aften, bliver det uvirkelige virkeligt og lidt højstemt. Men man havde sådan lidt det der i starten, det der med, at den føltes så tung på en eller anden måde. Jeg synes bare, den blev ved med at køre derudad. Det, jeg synes, der er jo så troligt, det er at se, hvor lang vingen er væk. Altså, det er jo helt enormt og helt specielt at sidde som stor flyver, ikke? Og man kunne slet ikke mærke den lettet. Altså, alt taget betragtning af, at det er sådan en stor flyve, ikke? Altså, det er helt specielt. Fra nu af kan alle opleve de nye tider i luften i flere plan, men ikke klassisk delt op, som i upstairs og downstairs. Der er sådan en rigtig rar fornemmelse af etageejendom her, for nu kommer jeg ned fra stuen, hvor der var turistklasse, nu op på første sal, hvor der også er turistklasse. Hvis man lavede økonomiklasse i hele flyveren, ville der være plads til 800 passagerer. 800. Sådan cirka 8 gange så mange som i en normal dansk indenrigsflyver. Men i den her første A380 kan der kun være 500, fordi man har flottet sig med pladsen til business class og første klasse. Alligevel vil de prisbevidste på turisten opleve en ny form for velfærd i luften. Sæderne er 5 cm bredere og 5 cm længere.
Ikke nok til, at man kan bygge en udestue, men sæderne kan skubbes længere frem end i de andre maskiner, så det giver en fornemmelse af mere plads. Der er noget hjemmevandt, noget dansk dagligstue over det hele. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Det er lidt noget andet. Ja. Det er ligesom at være hjemme. Fjernsyn er lige så stort. Der er 80 film i længere og bredere format, og lige så mange tv-programmer sat rundt imellem. Og så er der hjemmearbejdsplads i luften. Den her USB-nøgle, den kan man tage med ombord. Det er sådan en, der er elektroniske dokumenter på. Den kan man tage med ombord, sætte ind i computeren, og så tager man sin remote ud, vender den om, og så bliver det pludselig til et tastatur, og så kan man sidde og arbejde i luften. Vil man trimme sproget, inden man når frem, så er der også mulighed for det. Og der er blevet plads til, hvis man kan kalde det, feminine fremstød. Det, jeg synes var rigtig fedt, det var den lille pose fra Da Vinci, ikke? Det er jo sådan noget, som kvinde synes man jo er lækkert, ikke? Så den skal med hjem. Og der var et tandbørste i, og sokker. Så det var... Jamen, det er jo så fedt. Det er jo super fedt. Så rigtig lækkert, og lækre store puder. Ikke de der bitte små flade, nogle man lige kan bruge til for 5 flade. Ja. Al luksus er jo relativ, og uanset hvad, så er der flere sæder end fornøjelser på turisten. Det er til gengæld omvendt længere fremme i flyet. Vi var jo nødt til at gå igennem business class for at komme herned. Det ser så man vildt ud. Det gør det godt nok, man. De der kæmpe sæder der, de har der, det er jo... Jamen, det er jo helt vildt. Det er jo små sofaer, de sidder i enkelte personer, ikke? Altså, man tror jo, det er løgn, altså. Så jeg tør sikkert tænke på, hvordan de der suiter ser ud. Det må være, ja, helt vildt. Det bliver under honeymoon. Ja. Men bryllup på business, endsige i suiterne, den slags drømme er for de dyre drenge og piger. De fysiske mål er imponerende udenfra. Men den helt store forskel er indvendig, inde i hjertet af maskinen på business class. Det hele er større her, også armbevægelserne. A lot of times the passenger have bigger expectation compared to those aircraft because a new aircraft and nicer, bigger aircraft. But it's okay. We are so used to our routine already. Man kan sige, at passagererne er mere forvente, men måske også, at de er mere forkælede. Amerikaneren Brian Jones er underdirektør, og selvfølgelig, som det hedder i den internationale luftfart, frequent flyer. Especially for those of us living in Asia. We're putting in lots of travel, lots of hours, and I think it's important that we're ready to perform when we get to our next place. This environment makes it a little easier. The entertainment is good, the work area is good. You've got some space and it's quiet, so it's especially nice in that respect. Sæderne kan man lægge helt ned og lave om til en lige så bred seng. Yeah, there's room for 2 at least. I think at least 2 could fit into this seat. Brian Jones hører til den kategori af rejsende, der egentlig bare vil have en god bid mad og en lur bagefter. I guess for many people it is new, but after you do it a couple of times, it becomes the same all over again. We travel, and that's our job. Længere fremme i dobbeltdækkeren er der endnu bedre forhold, det de kalder Beyond First, altså bedre end første klasse. We have a lot of what do you call that, business people who are important people, and as well as we have sometimes movie stars traveling. Skuespillerne og de andre indvidede vil have gode chancer for at få deres 8 timer på langs, og måske udleve privatliv i luften på en helt ny og privat måde. A380 er blevet et europæisk samlesæt i voksenstørrelse. Man fornemmer det med det samme. Det er ikke bare første klasse. Det er højere standard. En stigning uden for kategori. Look around. I mean, the surroundings are magnificent, aren't they, Sven? Absolutely. Malcolm og Cheryl McKellar er på en selvforkælelsestur. Det er den første på den største. De er, hvad man kan kalde luftens connoisseurer, og har efterhånden prøvet det meste ud i luksus i de højere luftlag. It's not really a traditional airline seat so much as a lounge room, lazy boy type lounge suite chair. So very comfortable. I'm very impressed.
and good lighting. Selv det lille hus er større, og lad en mand være en mand. For the first time ever on an aircraft, I was able to stand upright, move around, enjoy that experience. It was as good a bathroom as I've seen in many homes, and certainly much larger than on any aircraft I've been on before. So very often, as you may know as a gentleman, if you're standing at the toilet, then you have to bend down or bang your head on the roof or something, unless you choose to take the ladies' position and sit down and relax or something. But Der er 12 private suiter i dagligstuestørrelse, der er eget skrivebord og et 26-tommers fjernsyn. Der er en stemning af overskud. oh, look at that! That looks fantastic. Cheers. Here's to a great trip on this wonderful aircraft, and bon appetit. Prisen for en tur i suiterne, hvis man for eksempel vil flyve fra København til Sydney og tilbage igen, ligger i omegnen af 130.000 kroner per person. Men så får man også plastikkniv med, på grund af sikkerheden. På business class koster turen omkring 40.000, og på turistklassen 10-12.000 kroner. Men oppe i suiterne taler man ikke meget om penge. It's a fantastic experience. If you can afford it, go for it. We're only here once, right? As they say, you're not here for a long time, but for a good time. Udmærket seng på et udmærket hotel, men det er luksussuiten på verdens største passagerfly. Jeg må bare lige lægge sig ned og slappe af og huske sikkerhedsselen. En fræk detalje er, at man kan lukke suiten, så man kan få flyveturen helt for sig selv eller med hinanden. Næsten da. There's not complete privacy because, as you can see, the window here is netted. So Der har været mange spekulative tanker om, hvad man kan fordrive tiden med i de højder. I don't know whether this is appropriate in Denmark, but we were planning to rejoin the Mile High Club. Mile High Club. Det kræver vist en forklaring. Well, the Mile High Club, we haven't been members for a long time, of course, but that's where one enjoys one's partner at altitude, shall we say. Men selskabet holder fast i, at privaten ikke er tænkt så privat. because you can see in fact, here over the roof, you can look right in. So I'm sure nobody would want to do something like that. We were planning to do that, but being a daylight flight, we might have to wait until we have a nighttime flight somewhere. Luftakrobatik eller ej, der er nu heller ikke noget galt med en lille morfar i 10 kilometers højde. Godnat og sov højt. Ingen øjeblikke varer evigt. Heller ikke en tur med verdens største passagerfly. Lige før landing er det tid til at gøre status. Det var rigtig, rigtig godt. Det var det. Ingen tvivl om det. Meget luksuriøst og behageligt. En fornøjelse. Ingen tvivl om det. Der var det, som der skulle være, og jamen, på ingen måde skub. Det var rigtig godt. Ja, og alt er bare større. Turen har også givet inspiration til at tænke større. Og ja, en bryllupsrejse måske. Ikke? Ja, det er mig. Der Jeg har det på bånd. Ikke så? Slap af. Ja. Ikke også? Det kommer. Forhåbentlig snart. Ja, forhåbentlig snart. Så bliver det svinen. All electronic devices must now be switched off. Thank you. Den kan lette og flyve lige ud. Men hvordan går det lige med at lande? Vi er klar til nye udfordringer af tyngdekraften. Og parate til at trodse almindelig sund fornuft og sætte 120 grænvoksne elefanter ned på jorden igen. Welcome to Singapore, ladies and gentlemen. Please remain seated until the signal sign is turned off. A380'eren er blevet luftfartens nye Dumbo. Den flyvende elefant. Og da 500 passagerer skal til at forlade maskinen i 2 etager, føler vi det næsten som om vi har været ombord på Airbus Ark. Kaptajn Kuhn, der ikke tidligere var til at vride en bemærkning ud af, er efter landingen stadig flyvende.
Måske han har været på charmekursus. Måske der er en helt anden forklaring. I was actually very happy and actually it was a very pleasant surprise for me, because there are many pilots who actually hoping to be selected for the A380. So I'm quite glad that I'm on the list and I'm actually now flying the plane. And actually today is my first solo flight. Oh, it was? Yes. So it's a big day today? Yes, it's a big day for me. First solo flight, landing taking off and also landing this A380. Yes. It was a very nice flight. Oh, thank you. Thank you. Der er allerede flere fly på vej til flere forskellige selskaber, og i fremtiden vil flere og flere passagerer verden over få muligheden for at prøve en tur med verdens største passagerfly. Men en helt almindelig flyvetur bliver det nok aldrig. For A380'eren vil maskinerne ikke lige større. Men måske er det her bare et begyndende vokseværk, for allerede nu er producenterne i gang med at udvikle en endnu større maskine med plads til 1000 passagerer.